I 2012 var der en mand, som ville lave X-Factor, men det var allerede optaget, så der blev Factor. Det er, hvor vi skal finde det mest faggede sang nogensinde. Her vil vi også der enorme dommerpanel. Linda David! Okay. Special effects. Godt. Vores første deltager, han vil synge en sang som mod Fag Rag. God idé. Fag Rag. Der er meget tekst. Og tak til deltageren. Okay. Vores dommer Linda David har syngt. Okay, jeg vil lige sige, kan du synge lige den her tone? Syng lige den her tone. Nej, jeg mener den her tone. Yes, man. Og så lige den her. Okay, du. Kom og giv mig et kram, du er videre. Du skal til Hollywood. Det har vi bare ikke råd til, så det bliver camping i morgen. Jeg skal på camping. På en hotdog-butik. Yeah. Og det var ugens Factor. Velkommen til næste uge, hvor vi skal se en virkelig fag, som er gæstedommer. Det er Ole Henriksen. Lydshowet. Og håber I kan finde en ny Big Fag. Farvel. Vi ses i næste uge. Hvor min fag